Velkommen til Livets Små Ting. Her viser jeg lige bare lige meget, meget, meget kort, hvordan Melissas vakuumpakker den fungerer. Jeg har sat en pose i, og jeg starter med at seale den ene ende. Det var det. Så prøver vi at åbne op. Der er punkter i begge sider, man trykker på. Åbner. Og her kan man se, at den er blevet sealet rigtig fint.